Ho, ho, vi er gode, og vi er ikke onde, og vi er heller ikke sunde. Jeg spiser sukker, og det falder på mig. Jo, jeg så en juleø, og så jeg en julesø, og nu er jeg nødt til at løbe hen til den der ø. Og hvorfor hedder det en juleø? Det er på grund af det julemands ø, det samme med den der sø. Og jeg var født 11 år siden, jeg ved ikke hvorfor jeg sagde det. Og jeg bremser, og jeg samler et puslespil i mit bil. Og jeg fandt en fil, der var julemands i min bil. Patteposen, hænger ud med drengene nede ved mosen, tiltrækker din mor med rosen. De pisser ikke gult, det er rødt. Du mangler nogen, der holder dig trygt. Når du møder mig, så vækker jeg frygt. Alle din dis er bare pynt. Du mangler lidt mere end bare en mønt. Nå, hvor er det synd. Ja, jeg snakker til dig. Det her, det er ikke nogen juleleg. Jeg kigger til højre og venstre, når jeg går over en vej. Ja, og nu er det jul. Det er der, hvor alle de små skal ligge i skjul, for nu kommer gåsen, og jeg slår jer i måsen med en stor iskold snebold, som gør mig rigtig stolt. Alle mine fox er udsolgt, når det er jul. Nu er jeg tilbage, og nu skal du smage på min julekage. En gang så sagde jeg, at jeg kan bage, og se her med min julekage. Jo, julemand er her, det kan jeg ikke tro. Nom, det smager en gammel sko. Når man jeg putter nogle ting i, nu smager det bedre. Tag din sæder, på grund af nu ser vi Home Alone. Pick up the phone, på grund af min storebrors telefon ringer. Når den stemmer, jo, det sner, er det fjer? Nej, det er julemands jakke. Jeg gav ham den tilbage med det samme. Og jeg åbner min pakkekalender med stil. Og jeg får et smil, når jeg får en gave, der er helt at lave. Jeg tager nogle pebernødder, imens jeg ser en julekalender, de smager godt. Og jeg kan bare ikke få nok. Så det glæder jeg mig til juleaften, hvor jeg skal åbne mine gaver. Jo, så nu er det jul.